Hei. Nå vil jeg spille om kjærlighet. Jeg er Morgan. Okay. Hva heter du? Jeg heter Miller. Hvor gammel er du? Jeg er 11 år. Hva bor du? Jeg bor på Kjærlighet. Hva går du i skole, og hvilken klasse går du i? Jeg går på Øresund skole og i 4. klasse. Okay. Hvilken slags film eller serie kan du bedst lide? Det ved jeg ikke, men der er så mange. Okay. Hvilken slags musik kan du bedst lide? Hvem er du fan af? One Direction, og jeg er fan af One Direction. Okay. Kan du godt fortælle lidt mere om dig og din familie og søskende venner? Altså, jeg bor med min mor i en lejlighed, og jeg har ikke nogen... Jeg er enebarn. Ja. Okay. Nu har vi andre spørgsmål. Tegner du? Ja. Hvad kan du lide at tegne? Jeg kan godt lide at tegne manga. Manga? Ja. Okay. Hvad kan du bedst lide for en sportning? Hvad kan du bedst lide for en sportsdag? En sport. Dag. Altså, det er lidt forskelligt, men jeg kan rigtig godt lide gymnastik. Dyrker du en sport? Nej. Har du et job? Nej, ikke. Okay. Tak for, at vi måtte interviewe dig.